Når hesten sveder efter arbejde eller en stressende transport, taber den væske og de vigtige mineraler og salte, man kalder elektrolytter. Elektrolytter sørger for, at det vand, en hest den drikker, kommer frem til det væv, der har brug for det. Det kan være for eksempel muskler eller tarmsystemet. Elektrolytter er derfor vigtige for at opretholde og regulere væskebalancen i hestens krop. På Blue Horse bruger vi elektrolyt basis i det daglige foder til de heste, der sveder. Til stævnebrug har vi elektrolyt super eller recover. Elektrolyt super findes i sådan nogle praktiske pakninger, som er rigtig lette at have med til stævne, og det kan udfodres både tørt og vådt. Recover er en velsmagende pasta, som man giver i munden, direkte i munden efter træning. Udover elektrolytter indeholder elektrolyt super og recover også antioxidanterne vitamin E og C, som understøtter muskelrestitution og hjælper med at fjerne affaldsstoffer.